Andreas, jeg er 6 år gammel. Altså, jeg er sådan set glad for min crosser. Altså, det går kun... jeg tror, det var en uge før, man kører cross igen, og er det ikke fedt? Ja, det står lige derovre. Er det ikke fedt? Prøv at se her. Jeg kan lige se der. Se, den står lige der. Kan du se det? Nå, det er den der. Er den ikke sej? Ja. Jeg har lige fået et YouTube-kanal, men kan I se min crosser, den står lige derovre. Altså, der står 4-4. Altså, det er bare på en anden måde. Det er bare fordi, det er sådan her. Dut. Er det ikke vildt, der findes mange firtaller? Der findes 2, tror jeg, i alt. Men altså, min crosser er fed at køre på, og vi kører meget rundt i autocamperne og sover mange steder. Vi skal også sove, når vi skal til Tørn, eller vi har... Jeg tror, det var Danmarks sorteste jetski eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad for en det er, men lige nu, så sidder jeg lige ved siden af min crosser, faktisk. Og den kickstarter, der starter den på. Jeg kan faktisk godt starte den, men det gør jeg ikke. Det er kun, når far er hjemme, altså